Vi spiller i dag Murder Mystery 2, og vi starter ud her som uskyldige. Og jeg kan godt love, at senere i videoen kommer vi altså også til at blive morder og sheriff. Jeg har lanceret en ny spejjakke, så skynd dig ind og køb din, der er i beskrivelsen. Og målet er simpelthen bare, at vi skal overleve så langt, til vi overhovedet kan. Øh, og forhåbentlig øh, uden overhovedet at dø. Og så skal morderen jo selvfølgelig prøve at dræbe alt muligt. Og vi skal bare. Alle kan jo være morderen, så vi skal bare løbe så langt væk fra alle mennesker. Er nok taktikken. Hej, ser du morderagtig ud? Ser han morderagtig ud? Ser du morderagtig ud? Okay. Det er han pistol, det er sheriffen, tror jeg Han har en pistol i hånden, det betyder det er sheriffen, han vil vi gerne være sammen med Fordi sheriffen, åh oh, det er morderen, han har en kniv i hånden Hallo, en eller anden, det er en eller anden, skyder ham lige Hvor er morderen? Nej, jeg vinder sheriffen, åh oh, du ligger en død ind der Det er sheriffen, sheriffen morderen der, morderen der Han kaster en kniv, sheriff gør noget mod ham Han kaster en kniv efter mig, hallo Jeg har fanget det her gang, jeg har fanget det her Jan. jeg har fanget, her, jeg fanget, her, jeg fanget ind i et hus Jeg har fanget et hus med en morder lige efter mig Nej, men den her gang, der bliver vi simpelthen Morderen Okay, okay Jeg får min våben om 10 sekunder Hej bacon, hej bacon folk Hej bacon person Hej jeg, jeg noterer bare lige hvor, hvor folk er Hej, og hvad med herinde? Er der også folk herinde? Der er en, der er en derinde vi skal, okay, vi skal lade som om, at vi ikke er morder. Og det dummeste ville jo være at holde kniven i hånden Og vi skal også passe på, Øh, hvad hedder det? Vi skal også passe på dem, der har skyderen. Der er jo en, der er, er sheriff, og han kan skyde os. Vi løber sammen med folken. Hej, er der sket noget der spændende herinde? Nope, ingenting. Skal vi løbe herned? Okay, vi, vi har jo kun øh, to minutter og 40 sekunder tilbage, ikke? Så vi skal måske også lige passe lidt på. Okay, der er alle mulige seje veje her. Vi skal også lige kende lidt mappet, ikke? Nu udforsker vi lige lidt, hvis der er en, der er ensom. Åh, der, der, vi fik en. Vi fik en, der dræbt. Nej, der ligger en død en. Alt ved det mig. Alt ved det mig. Jeg kigger op på ham. og I kan lige så godt tage ham der, han stod bare stille. Og, en, der har pistol? Han har pistol, han står og venter på mig! Han står og venter på mig lige der! Op, <laughs> op. han står og sigter på mig lige der Marker, kan du eventuelt lade være med at sigte på mig på den der måde? Han står og skyder! Men jeg kan også, jeg kan også kaste kniven, ikke? Er det ikke noget med, jeg kan kaste kniven, hvis jeg gør sådan her? Jo, sådan der, okay, E Så kan jeg kaste kniven, okay, det skal jeg lige finde ud af Nej, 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 jeg skal ikke dø Jeg skal ikke dø på den der måde, okay, okay Han står der, ikke? Så gør jeg sådan her Kaster kniven Åh, oh, jeg er dårlig til at kaste kniven Jeg skal lige, jeg skal lige vide, hvordan man kaster kniven Åh, oh, se, han er der, ikke? Jeg skal få ham ind til mig. Han har skudt, han har skudt, han har skudt, han har skudt! Han døde! Han døde! Han skød ind i sine egne! Så er det nu! Så er det nu! Så er det nu! Ja! Han døde, han døde, han døde, døde! Hej, hej! Nå, han døde. Okay, sorry. Uh, hvor er der en mere? Vi har 1 min. 29. 1 minut, Hallo? Hvor er hvor er der folk henne? Han, han skød sin sine egne! Og så døde han selv, hvis jeg har skudt den forkerte dør. Og ja, yep, der ligger to mennesker der. Godt nok! Jamen, øh, jeg ved faktisk ikke, af, hvordan han døde. Det kan være, han skulle sin egen. Det kan også være, der skete noget andet. Det, det kan være, I kan fortælle mig, det. han er i hvert fald død, og det er jeg rigtig glad for. Men det kræver, at vi, mangler nok en person, eller måske et par. Jeg ved det ikke. Der er en eller anden, der gemmer sig et sted. oh, what? Man kan komme herned. Okay, det hjælper ikke. Det hjælper ikke. Der er sker ikke noget hernede. Det er falsk alarm. Vi har 50 sekunder. Åh, oh, se, pistolen ligger der. Der er ikke nogen, der kan stjæle den. I hvert fald ikke nogen, der har stjålet den endnu. Og jeg ved bare ikke, hvor den sidste person er. Jeg har løbet over det hele. Men det er jo sindssygt smart. Bare lad... Oh, det herinde. Det er sikkert herinde. Nej, hvad? Jeg har, jeg har det. Jeg har ikke været herinde før. What? Hvor er det henne? Hvor er personen han Game over. Hallo, vis dig lige dit gemmested. Okay, men jeg dræbte fire uskyldige og sheriffen. Men det var stadig de uskyldige, der vandt, fordi jeg fik ikke dræbt dem alle sammen. Men det var, jeg ved ikke engang, hvor han gemte sig. Men nu bliver vi simpelthen uskyldige. Der er en der har en gun, og som bruger den ret meget. Er det godt. Du skal i hvert fald ikke ramme mig. Nej, du skal ikke ramme mig. Du skal ikke ramme mig. Jeg vil ikke rammes med den der gun. Du ramte en med en gun. Eller var det morderen? Se, hun ramte en af en gun, og så døde hun, fordi hun kom til at ramme den forkerte. Nu har hun gunnen. Ved du hvad? Det vi skal gøre, ikke? Det vi skal bare vente på, at hende der, hun dør med gunnen. Så tager vi gunnen. Og så er det os, der bestemmer. Hun har en kniv! Hun har en kniv! Hallo, du har en gun! Du har en gun, Brug den! Skyd hende, Skud hende, Skud hende! Hallo, skud lige inden jeg dør Nej, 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 det er den forkerte, der har gunnen Jeg døde, hun havde gunnen Men nu bliver vi simpelthen Sheriffen Hej folkens, jeg får en gun Og jeg skal skyde morderen Hvis jeg kommer til at skyde alle andre end morderen, så dør jeg selv Så vi skal måske være meget ops på Ikke at være tæt på nogen Fordi hvis morderen dræber os, så er vi jo Så, så er det lidt ligegyldigt Men vi skal, vi skal observere andre Og så skal vi, hvad hedder det, ja. og så skal vi skyde morderen lige så snart morderen viser sin kniv Og, oh, oh, vi skal ikke være tæt på nogen, jeg skal ikke, jeg skal ikke være den første, der dør, det vil være sygt pinligt Nej, der, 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 der Oh, one shot, one kill, boom, et skal jeg, kan jeg skyde dig jeg også? Det kan jeg ikke. Jeg vil også bare, fejre det. Prøv det der. Okay, er jeg bare den varmeste sheriff, eller hvad sker der? Jep, lige præcis. Og så kom vi næsten i level 14, af det der. Og nu er vi simpelthen blevet Uskyldige, og det her det er et map jeg ikke har prøvet før Hej Undskyld Marker hej Det er bare fordi jeg kan se der er noget galt med dig Så hvis du vil træde ind her i min butik Hallo Hallo hvis du vil træde ind her Herind Recovery, du skal træde ind Hallo, der er noget galt med dig Han løber fra mig Åh, oh, der er noget galt med dem der Der er noget galt med dem der Fordi hun, de er lige blevet dræbt af Morten De er lige blevet dræbt Hallo, nej nej nej, hvem vil det den vej? Jeg vil, jeg vil råde dig til ikke at gå den vej Morten kommer der jeg, jeg sagde det til dig oh, det, det, er, det er den der pistol Den der Okay, okay, hun skal ikke se os, hun skal ikke se os. Kommer hun op her? kom hun forbi mig? Åh oh, Hun camper sikkert der, ikke? Vi skal lige til Åh oh! Hun kommer op, hun kommer op, hun kommer op Hun kommer op, hun kommer op, hun kommer op Løb, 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 løb Og nu er vi simpelthen blevet Morderne Okay, okay Jamen, hej folkens Den her gang, ikke? Så skal jeg nok dræbe alle sammen Åh, oh, der kommer en løbende der Der kommer en løbende der Vi skal løbe forbi de første Sådan 5-10 mennesker, ikke? Så for eksempel hende der. Okay, vi løber, vi løber ikke mere efter hende, fordi så er jeg bange for, at hun vender sig rundt og skyder mig lige pludselig. Så det kunne godt ske. Vi skal ikke... Og oh, der er fodtrin... Så vi løber forbi hende der ikke Guys jeg kunne så meget have dræbt hende hvis det var mig Men det er ikke mig Se vi løber også forbi ham der Og oh, ham der ja yep. vi løber forbi og ham der se Prøv at se alt dem her ikke nu tænker de Og oh, han er god. Ellers havde han jo her meget dræbt os hvis vi faktisk eksempel... Åh oh, så er der en her er der en her Er der en her Åh, uh, Se hvor er der Der var en person her Den vi skulle tage dem en af gangen Men vi skal heller ikke lave samme fejl som sidst Og ikke dræbe nogen fordi det betyder jo at uh... yep. Det betyder, at jeg kan ikke koncentrere mig om at snakke og dræbe folk på samme tid. Men hvis vi nu ikke dræber folk, så løber tiden ud, og det vil vi meget gerne ikke have sker. Så, øh, så vi løber stadig. Vi løber bare rundt her, og så finder vi lige hurtigt folk. Åh, oh, der er mange mennesker her. Der er mange mennesker her. Hej, guys. Er der, nogen, er der nogen, der prøver at skyde? Se, se, de kunne godt tro, det var mig, fordi de var alle sammen sammen, ikke? Og det vil sige, at... Øh, oh, se, det er et problem, det er et problem. Skal jeg skyde hende der? Skal jeg skyde? Skal jeg skyde nogen? De løber bare rundt, de løber bare rundt. Dræb hende der! Dræb hende der! Sådan der, yep! Yep, er død. Hej, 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 yep, ja, hun er død, okay, okay, hvor mange har vi tilbage, hvor mange er tilbage, er der kun en, er der flere end en, der er en der, ej, oh, hej, hun, hun har ryggen til, åh, oh, hun skød mig, hun havde ryggen til, hvordan har hun ryggen til at skyde mig, det er hacks, men nu er vi så blevet uskyldige. Åh, oh, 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 oh. han kastede en kniv lige forbi mig. Du kunne have ramt mig, det her farligt det der Okay, det er ham der, personen deroppe, Det er ham der, han, der kommer en der Der kommer en der, guys, bare løb væk kom, bare løb væk okay, kom. Okay, han, han løber den der vej Okay, vi skal bare have en eller, anden, en eller anden, der skyder ham Vi skal en, der skyder ham, okay, hej Han løber der, ikke, er der nogen, der måske har en pistol, de lige kan bruge på ham er der, hej, der er ikke nogen af jer, der tilfældigvis har noget, vel Det ser ikke sådan ud, okay, så vi løber bare Okay, han løber der, han løber der, han løber Guys, det, det er en mor, der har en kniv i hånden Okay, vi skal have en eller anden. Vi skal have en, der har en pistol, som han har kaldt lyst til at skyde på ham. Han er der. Guys, vi har så mange her. Der, der, må da være en eller anden, der har en pistol, der lige kan ordne ham. For det er næsten, at han løber bare rundt. Nej, han dræbte en mere. Ej, det er, altså, det er altså ikke godt, det der. Guys, det er ikke godt. Vi skal have en, der dræber ham. Åh, oh, der er en, der har pistol der. Nej, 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 nej. Han er efter mig, han er efter mig. Nej, ikke, ikke kasten, ikke kasten. Åh, oh, han skyder ham. Oh. Det var så heldigt for dig, du. Han var lige ved at dræbe mig. Vi blev simpelthen indesendt igen. Åh, oh, der er en, der skyder. Der er en, der skyder. Han dræbte en. Der er en, der døde. Åh, oh, vent. Sheriffen dræbte en, men det var den forkerte. Okay, det vil sige, at nu har hun samlet pistolen op. Ved Så vi tog bare super venner. Hvad nu hvis jeg gemmer mig? Kan okay, jeg... Oh, jeg går herhen. What? Ej, hvor sejt. Ved du hvad? Så gemmer jeg mig bare om bag den her reol. Hun skyder. Hun slår. Hun er blevet dræbt. Hende med, Hende med gunnen er blevet dræbt. Jeg så det lige foran mig. Okay, ved du hvad? Vi gemmer os langt bag den her. Se. Åh, oh, vi skal ikke komme frem endnu. Vi skal ikke komme frem endnu. Hun står der. Hun står der og venter. Åh, oh, der, er død han også. Okay, så den er deroppe, ikke? Men det er faktisk ikke godt. Så nu står vi bare her og venter på. Åh, oh, hun er løbet. Nej, hun kommer tilbage igen. Hun kommer tilbage igen. Okay, jeg tror ikke, hun kommer til at smutte. Men hun skal lidt smutte, fordi vi vinder, hvis hun ikke løber ud. Så hun kan ikke holde vagt. Åh, oh, Der er en mere. Vent, jeg må næsten være den eneste, der er levende lige nu. Hun står bare og venter på den der gun der. Skal vi tage løbet? Jeg har ikke set hende længe. Åh, oh, jeg never nevermind. Jeg har set hende. Hun er lige der. Uh, jeg ved ikke, hvordan vi faktisk kommer til at gøre det her. Okay, hvordan vi gør det nu? Vi gør nu. Vi gør nu. Vi gør nu. den her vej. Vi løber den her vej. Hun er der. Hun er der. Tag den her. Nej, hun skød mig. Nej, hun dræbte mig. Men det var simpelthen alt for video. håber virkelig, at den. Og så ses vi bare til næste video. Hej.